Jeg er taget ned til Husby Strand her ved Thyborøn-Vig, og det er simpelthen den mest fantastiske sommerdag. Herude, der klukker vandet stille og roligt, der ligger måger på vandet. Her på den anden side er der en fantastisk strandeng fyldt med blomster, og alt er bare fuldstændig idyll i dag. 25 grader, hvad mere kan man ønske? I Thyborøn-Vig har Naturpark Lillebælt et projekt med en masse forskellige samarbejdspartnere. Og helt kort fortalt, så går projektet ud på, at der er blevet etableret et nyt stenrev. Og stenrev, det skal være med til at beskytte de små torsk, som så kan vokse op herude. Og forhåbentlig kan vi så få øget bestanden af fisk i bugten. Revet, det er lagt i herude. Det er et område på 60 x 180 meter. Og der bliver smidt rigtig mange sten i. Det skal være sten, der helst er større end en fodbold. Og i alt der er der blevet smidt 3.500 kubikmeter sten i. Og det er rigtig mange sten. Det svarer til cirka 54 af de allerstørste containere, man kan smide ombord på et containerskib, som er fyldt helt op til randen med store sten. De blev lagt herude i området i forskellige bunker, så der er en masse variation i de områder, hvor de blev lagt. Og det typen af rev er det, man kalder et huledannende rev. Og det betyder sådan set bare, at stenene de bliver stakket oven på hinanden, sådan at der er huler, hvor dyrene kan gemme sig ind i. Jeg vil prøve at se, om jeg kan finde det derude. Jeg har koordinaterne, så ved hjælp af Google Maps, der skal vi se, om vi kan komme ud og finde det og lave nogle optagelser på revet for at vise jer, hvordan det egentlig ser ud derude. Nå er det her. Så er vi klar. Kameraet, ja, det optager. Og så må vi se, om vi kan ramme revet dernede. Og det første, jeg ser, når kameraet kommer ned, det er, at der er faktisk en lille fisk, der kommer hen og undersøger kameraet. Og det er en fisk, som hedder en havkaruse. Og det er jo egentlig meget godt tegn, fordi det er en fisk, som man tit ser omkring stenrev. Og man kan også se, at der er nogle af de store sten dernede. Jeg tror, vi er ramt lige i hjørnet af revet. Og stenrevet har jo kun ligget der i et halvt års tid, men man kan se, at der er faktisk begyndt at vokse små alger på det. Så det er et meget godt tegn. Men nu vil jeg vende snuden hjemad. Og så om et par dage, der har jeg faktisk en snak med Jonas Teilmann for at høre, hvad de har fundet ud af indtil videre, og hvad fremtiden bringer for det her projekt. Hej Jonas, så mødes vi igen. Ja. Kan du ikke lige kort fortælle, hvem du er? Jo, jeg er Jonas Teilmann. Jeg er professor på Institut for Ecoscience, og det er en del af Aarhus Universitet, der ligger i Roskilde. Okay. Jeg har lige været nede og sejle rundt i Thyborøn-Vig, og filmet stenrevet dernede og fortalt lidt om det. Men I har jo også en masse forskning kørende omkring det stenrev. Kan du fortælle lidt om, hvorfor I gør det? Hvad er det, I vil finde ud af? Ja, altså Thyborøn-Vig, det ligger jo lidt syd for Middelfart her på Fynssiden, og er en speciel vig på den måde, at der er ikke nogen byer, der er ikke nogen havne, så det er et meget stille område. Og så er fiskerne indvilliget i, at der ikke skal fiskes mere, og samtidig er blevet udlagt det her stenrev. Og det er begge dele noget, der er positivt for marsvinene og fiskene. Og så har vi så lagt 13 lyttestationer ud for at se, kommer der flere marsvin ind i området nu, hvor man har ændret de her to ting. Færre fiskere, mindre støj og flere fisk forhåbentlig. Så det er det, vi undersøger. I praksis, hvordan finder man ud af, om der har været marsvin i Thyborøn-Vig? Ja, men man kan sige, at marsvin kan undersøges på to måder. Enten kan du sidde og kigge på dem, og så se, når de kommer op til overfladen og skal have luft hele tiden. Men det er jo utroligt tidskrævende, og der får du kun gode dage med, altså hvor der er stille vejr og i dagslys. Men den anden utrolig effektive måde at undersøge marsvin, det er akustisk, og der lytter vi så til, hvad marsvinene siger. Og det er sådan, at marsvinene bruger ekolokalisering, så de sender en lyd ud, og så venter de på ekkoet, og så siger de, okay, her var en sten, den skal jeg ikke svømme ind i, eller her er en fisk, og den kan jeg spise. Og på den måde siger de lyde hele tiden. Vi har så lagt 13 stationer ud i Thyborøn-Vig, hvor vi så optager alt, hvad marsvinene siger. Og på den måde kan vi få en fornemmelse af, hvor mange marsvin er der til hvilke tider, både i løbet af døgnet, men også i løbet af året. Så det er simpelthen 13 steder, hvor man har sænket en lydoptager ned, og så samler man dem op igen? Ja. Halløjsa. I kan se her, den har jo fået lidt tang og lidt fedtemøg og nogle få ruer, men ellers så ligner den ret meget sig selv. Der er en enkelt lille søstjerne her.
Og den øverste del, det var hvad? Det her det er så C-potten. Og hvad gør det? Mikrofonen heroppe optager marsvin. Og den nederste her, det er så den akustiske releaser, som lige I kan se her, der har den lille wire brændt over. Og det er så derfor, at den kommer op til overfladen. Og det er så en super smart måde at få tingene op og i stedet for at skulle enten dykke ned eller have en stor bøje stående. Så det er en metode, vi er rigtig glade for. Så det er en marsvindetektor, den her? Det er en marsvindetektor. Jeg mødte dig jo ude på vandet, hvor I var ved at samle de her måleapparater ind. Har I fundet ud af noget nu? Ja, altså nu har vi jo så haft 3 gange et halvt år. Det vil sige, det første halve år, eller 2 gange et halvt år, før at de etablerede stenrevet, og så har vi et halvt år efter, at de har etableret stenrevet. Det vil sige, at vi kan sammenligne den første periode, det første halve år, med det halve år, der er gået efter de etablerede stenrevet. Og det vi så har fundet ud af, det er, at der er lidt færre marsvin generelt ude i Lillebælt, men flere inde i Tybring-Vig. Og nu det er så lige de første resultater, men det er faktisk meget lovende og meget positivt, at der bliver set flere og flere marsvin, eller hørt flere og flere marsvin inde i Tybring-Vig. Vi optager så også støjen, og på den måde kan vi se, at der er kommet mindre støj, færre skibe, færre der fisker, og er det forklaring. Og så går vi så også ned og kigger på stenrevet. Er der kommet flere fisk der, og kan det være forklaringen? Så det er så ligesom over de næste års tid, skal vi så kigge på, hvad er det den ene forklaring eller den anden forklaring, som er årsagen til, at der er kommet flere marsvin i Tybring-Vig. Så vi kalder det her en før-, under- og efterundersøgelse. Og problemet er jo, at der er en masse variationer, naturlige variationer ude i naturen, så derfor er det ikke nok bare at have et halvt år før og halvt år efter, som vi har nu, men vi skal helst have et helt år, eller måske 2 år eller 3 år, fordi sådan et stenrev, det tager noget tid at etablere, så der skal gro muslinger på og tang på, og alle fiskene skal blive tiltrukket, og så kommer marsvinene. Så vi bliver ved nogle år endnu, og så håber vi på at kunne se en positiv effekt af det, der foregår derude. Ja, så det er en spændende føljeton, og følge det der, så skal vi prøve at kigge på det der rev der om et års tid igen. Ja, vi er nødt til at være lidt tålmodige. Ja, super. Men den positive nyhed er, at indtil videre, der sidder det lovende ud. Det kan være, at der er en effekt. Ja, det ser det ud til, at der er en effekt lige nu, men lad os holde spændingen der, og så se, hvad der sker her over det næste års tid. Super. Du skal have tak for det, Jonas. Selv tak.